sige hallo til de helt nye Hello, my name is Bratz dukker. Sige hallo til mode. Sige hallo til at være den, du er. Sige hallo til sko. Masser af sko. Spørg dine forældre om lov til at downloade Bratz-appen. Det er sejt at være sig selv. Det er sejt at være en Bratz.